Hej, YouTube. Halløjse. Nå. Vi starter vi vil på gerne en frisk. Vi starter på en frisk. Ja. Ja, så vi skrider. Ja, vi går. Goodbye. Bytte. Skal vi ikke brænde den ned, men det kan vi selvfølgelig ikke. Nej, det gider vi ikke til. Det er spild. Der er jo andre, der godt kan flytte derind. Nå. Skal vi ikke gå... Skal lave en båd? Ja, også til mig. Ja. Og jeg tog nogle ting med fra vores gamle. Ja, og jeg har ikke lige... Hold da op, prøv lige at se herover, Mads. Hvad? Prøv lige at komme herover og se. Kom herover og se. Se alt det med, der er lige heromme. LOL! Nå, jeg skal vi sejle over til dem? Skal vi sejle over til dem og se? Nej, det gider vi ikke til. Gør vi? Ja, det kan vi godt. Sejler vi over til den? Ja. Giv mig en båd. Ja, men slap dog af. Tag den der, tag crafting tablet. Ikke hønse. Hvad siger du? Tak. Fuck dig, mand. Nå, nu sejler vi videre over de her sjove mennesker her. De ser da sjove ud. Ja. Fuck! Crasher jeg min båd, det som jeg altid plejer. Dum, altså. Det er sgu heller ikke for klogt. Og ja, jeg hedder så... Ja, nej. Jeg har lavet sådan en lille roleplay ting, som lige er i gang med at sige hej. Eller sådan lige sidder og hygger sig lidt. Altså, videoen. Så Hallo, fæld det der træ, gå og fæld noget træ. Du skal sgu ikke ødelægge min båd, det er spildt ting. Og så kommer den vel ud en gang i aften. Ja, gå og fæld noget træ, så du kan lave en båd. Og jeg har lidt træ, og vi tog vores nogle af de ting med, vi synes vi skulle have med, for eksempel de plader der. Ja. Og så også vores ja. Det skulle være sådan et afsnit, men I ville have, vi skulle prøve at starte forfra. Ja. Men vi har så taget nogle af de ting med, som vi kunne være. Så ja. Er du klar? Ja. Vi sejler igennem her. Jeg hader simpelthen svampe, eller sumpe. Nej, det er dumt. Nej, fordi der er der vist land over, er der ikke? Nu sejler vi laver bare en vi laver en uvending, hvis det skulle gå helt galt. Så nu kan man lige se smide svamp ud, det er jo ikke smart. Nå, men vi er jo som sagt startet forfra fra anbefalinger fra, hvad han hedder, Mads. Forever Kidde, og tak for det. Ja, for det viser sig, og det er meget smart. Ja, det havde vi ikke lige selv tænkt over, men... Så vi drager i land herover. Det bestemmer jeg. Gør vi? Jeg gider ikke. Skal bo sådan i verden, eller? Nej, det skal vi i hvert fald ikke. De er så store og melankolske. Slå nogle køer ihjel. Det er så sandelig også det, jeg tænker. Spiser. Ja, jeg bliver lige nødt til at lukke ud af den skide XP, der flyver rundt om mig. Nej, nu er der vist ikke mere. Sådan. Der er så min cave her. Kom nu, vi skal i gang med at bygge for pokker. Ja, vent lidt. Jeg hader det her anti-X-ray. Det kan man overhovedet ikke mene noget. Og så tænker jeg, vil I gerne se noget Minecraft Hunger Games, så smid lige en kommentar, hvis I gerne vil se det. Fordi så vil jeg med glæde lave det. Det vil jeg ikke. Hunger Games, synes du ikke det er sjovt? Jo, men det er ligesom survival games i Minecraft. Nej, det hedder Hunger Games. I Minecraft hedder det survival games. Nej. Er det ikke? Jeg spiller Hunger Games i dag, der er sådan en plugin til det. Jeg tror ikke på dig. Det er rigtigt. Jeg er oppe og fælde noget træ. Nå, så skrider jeg bare. Ses. Nej, bliv der, din tum. Hvor der er du. Der er du. I skal aldrig
aldrig tage Timbermod på, mens de er på en server. Så er det ikke engang på. Og serveren, det var ikke installeret til det kunne bruges sådan. Og så, når jeg skulle fælde et træ, så fik jeg et af stykkerne, og så forsvandt alle de andre. Og så skulle jeg vente 3 sekunder eller et eller andet. Og så var jeg nødt til at vente 3 sekunder med hvert stykke træ. Det var mega nederen. Okay, hallo Frederik. Frederik? Ja. Hvor er du gået hen? Jeg skal over lige have sådan nogle døde ihjel. Og hvad har den gjort dig? Nå, okay. Jeg synes, vi skal bygge en hytte lige ned til vandet. Jeg vil være jæger. Ja. Okay, så er du... Så er det lige min mor, der sagde noget til mig. Når jeg lige absolut skulle ind. Hvor fanden er det, vi bor henne? Og derovre. Og skal vi stoppe den her optagelse, fordi at det bliver en lidt lang sneboldkamp. Au, for satan. Med dyr. Vi ses YouTube, ja. Vi ses. Vi ses! Epic battle. Yay.